Hej! Vi sidder her i anledning af dagens gode vejr i Botanisk Have. Mm-hmm. Og skal give en lille anmeldelse af gårsdagens koncert i Pumpehuset, som var med Dirtforge og Berserk. Ja! Jeg lægger ud med at fortælle lidt om Dirtforge, som jeg har set en gang før, og som jeg ikke brød mig særlig meget om dengang, men, så jeg kom med en ikke særlig god indstilling. Men da jeg så hørte dem, tænkte jeg, det var faktisk bedre end sidst. Mm. For mit vedkommende var det lidt en kedelig koncert, fordi for mig der er en rigtig god koncert, der hvis der sker en masse sådan, der er gang i den, og der er gang i den både på scenen og blandt publikum, og der var ikke så meget af den slags til Dirtforge i går, hverken fra bandets side eller fra publikums side. Så for mig var det lidt kedeligt. Ja. Ja, de stod lidt stille, men til gengæld synes jeg, at musikken var virkelig god. Det overraskede mig. Til gengæld bryder jeg mig ikke så meget om deres vokal. Jeg bryder mig ikke om den måde, han synger på. Nej, den var også, jeg synes, den virkede rimelig sådan svag i det. Det var sådan lidt uden så meget kraft bag, eller hvad man skal sige. Men jeg tænker, at det måske er et stilmæssigt valg, et bevidst valg, de har gjort i forhold til vokalen. Men udover det, så lavede de også en meget god variation i både stemning og tempo op i løbet af deres setliste. Ja, der var også et tidspunkt lidt længere inde i koncerten, hvor de begyndte at spille nogle sange med lidt mere gang i den. Så der var lidt mere bevægelse fra bandet og publikum. Så det blev altså bedre i løbet af koncerten. Ja, absolut. Så går vi til Berserk. Ja, Berserks tur. Jeg synes, de havde virkelig, virkelig godt styr på det hele. De virkede super professionelle, og det virkede bare til, at det bare gik super godt. Mm. Ja, og der var ikke nogen tekniske fejl, ligesom da jeg så dem for 3 uger siden i Lyngby. Ingen lyd, der stak af eller forsvandt. Eller... Ja. Det var godt. De havde også en super lang setliste, lang og god setliste på 18 numre. De spillede på den gode side af halvanden time, ja. Med alle de 18 numre der. Ja, og deres setliste var også meget god og blandet mellem deres gamle numre, altså fra det første og det andet hele album. Og jeg blev specielt mærke i, da de spillede Mørke og Tordensol, hvor folk var virkelig meget med. Mm-hmm. Altså, mm-hmm. Det var bare nice. Så er der det sidste nummer. Ja, de havde et sidste nummer. Ja. På et tidspunkt, hvor de ligesom sagde, nu er det sidste nummer. Og det startede ud med at være meget sådan langsomt i det, og min første indskydelse var bare, er det her virkelig det sidste nummer? Fordi det er rimelig sådan langsomt og lidt et tyndt sidste nummer, eller hvad man skal sige. Det tænkte jeg også. Men så byggede det heldigvis rigtig meget op. Mm-hmm. Det var nummeret Frost og Flammer. Og det er fra albumet Mulm, som jeg ikke har hørt super meget, så jeg genkendte ikke nummeret. Men jeg blev meget overrasket over, hvor godt det byggede op i løbet af nummeret og sluttet af med virkelig episk og rigtig lækkert. Ja. Og det skal jeg hjem og høre noget mere. Ja. Mm. Jeg ændrede også meningen med det hele. Men det var jo ikke deres sidste nummer. Nej, så kom der en bonusrunde, hvor de ligesom spillede 3 numre mere. Mm-hmm. Og det første nummer, det var en børnesang, de har skrevet, som hedder Øko Dit og Øko Dat. Mm-hmm. Meget børnesang. Hvor de tager lidt pis på de moderne spæltmødre. Det var faktisk et ret godt nummer, det kunne jeg godt lide. Ja. og deres andet bonusnummer var altså et cover, de har lavet af Kim Larsens Langebro, som jeg personligt var rigtig glad for, altså covernummeret, fordi jeg synes også, det var nærmest bedre end Kim Larsens Langebro. Meget mere gang i den. Enig. Meget mere gang i den. Og virkelig sådan, alle kunne jo synge med selvfølgelig, fordi folk kender Langebro, så det var bare, det var et rigtig godt nummer, synes jeg. Mhm, ja. Og deres rigtige sidste nummer, sidste nummer, det var Dæmring. Mm. Hvor vi skåler med alt og alle. Ja. Ja. Og det var altså et rigtig, rigtig godt afslutningsnummer. Det var virkelig, altså der blev sparket igennem til allersidst, ja. Og der blev virkelig givet gas til allersidst. Og det lægger op til den fest, som vi skulle holde bagefter. Ja, yeah. hvor Anders Bøtter var DJ, og festede til langt ude på natten nedenunder, i salen nedenunder, der hvor koncerten blev afholdt. Ja, ja. Så vi runder lige lidt op på aftenen ved at fortælle lidt om, at lyden var rimelig.
Den var rimelig under Dirtforge. Der lagde jeg ikke mærke til nogen ubalance. Da Berserk startede, var lyden meget, volumen var meget lav. Og så blev det først skruet op for Kasper, så han blev meget, meget høj, men så fulgte musikken efter, og derfra var det fint. Ja. Godt. Det var godt, ikke bare fint. Og lyset var under Dirtforge rimelig irriterende, fordi der blev lyst meget ud på publikum, og man stod sådan lidt og missede med øjnene, og vidste ikke rigtigt, hvad der foregik. Men under Berserk var det så langt bedre. De var dygtige til ligesom at bruge lyset i deres sceneshow. Det var en added bonus, eller hvad man skal kalde det. Mm. Ja, publikum var ellevilde. Fest under Berserk. Fuldstændig. Ja. De var så glade for at se Berserk, kunne man se. Der var total gang i den. De sang med på rigtig mange sange. Og de crowdsurfede flere af dem. Der kom bare flyvende folk hen over hovedet på os hele tiden. Ja. Og de var... Selve, altså Berserk, bandet var også super glade for at stå der, kunne man se. De nød virkelig, virkelig at spille for Pumpehuset i går. Ja. Kasper, han kommenterede på et tidspunkt et eller andet med, hvor er han glad for, hvor er det dejligt, at der er så mange mennesker, der danser op foran. Oh, det var dejligt, at de sætter pris på det. Ja. Yeah. Ja. Mm. Det var alt i alt en rigtig, rigtig god koncert, synes jeg. Du havde set dem før. Ja, og du er en stor fan. Sommerkom Hell sidste år og blev mega fan. Og så jeg dem i Lyngby, og jeg har glædet mig så længe til den her aften. Altså virkelig længe. Ja. Og den indfriede bare alle mine forventninger. Jeg har ikke set Berserk før, og jeg blev meget glad for, at jeg tog med ind og så dem, fordi jeg synes simpelthen, det var rigtig, rigtig god koncert. Altså det var de var sgu dygtige mænd. Og jeg kunne godt tænke mig at se dem igen på et tidspunkt. Så de har fået en ny fan? Mm. Ja, det var godt. Altså for mig så var musikken rigtig, rigtig god i sig selv. Og de kunne nærmest synge hvad som helst i deres tekster, og jeg synes stadig, det ville være pisse fedt. Ja, fordi Kaspers vokal er for nice. Ja, den er vildt god. Den er rå og rigtig kraftig, og man kan høre den over musikken, og den slår igennem. Og det kan jeg rigtig godt lide. Ja. Yeah. Godt arbejde. Så tak for det, Berserk og Dirtforge og Pumpehuset. Mm. Vi havde en god aften. Yep. Hej. Hej.